Hej, og velkommen til Røgvenderrapporten. I dag, der har jeg godt nok en blå skjort på, men det er altså ikke min FDF-skjort. Og det er, fordi jeg starter en ny serie op, der hedder Mod i hverdagen. Og jeg går på gymnasiet lige nu. Men noget af det, hvor jeg har skulle være modig her på det seneste, det var, at jeg skulle op til en årsprøve i mundtlig tysk. Og så skulle jeg op til en matematikeksamen i mundtlig matematik. I kan lige se nogle klip af, hvordan det er gået med min mundtlige tysk her. Jeg ligger lige nu i min seng, og jeg vil bare lige fortælle jer om min dag, fordi jeg har nemlig i dag været til tysk årsprøve mundtligt. Og jeg var rigtig nervøs. Jeg var der lige sådan noget 10 minutter før, jeg skulle ind til eksamen. Altså, mine hænder rystede, og jeg sad bare ventede på, at lærerne kom, så jeg kunne komme i gang, så jeg kunne få det overstået. Jeg kom der ind i prøve, ind i forberedelsesrummet, og jeg var stadig mega nervøs. Så kommer jeg så der ind, og min stemme ryster, og jeg siger hele tiden og jeg laver en masse fejl. Jeg bliver ved med at snakke alt det tysk, jeg overhovedet har lært. Jeg kommer også at sige nogle engelske ord en gang imellem, men jeg snakker, og jeg snakker, og jeg snakker. Og jeg får fyldt de der 8 minutter ud. Det er for mig mod. Jeg synes virkelig, det er modigt at ture blive ved, når noget er svært. Når man ligesom kæmper for at være god, også selvom der kommer modstand. Og jeg gik ud derfra med et 7-tal, så jeg er ret tilfreds i hvert fald. Og ja, vær modig derude. Jeg har haft rigtig, rigtig svært ved at skulle kommunikere på andre sprog. Det har også været i engelsk, hvor jeg har haft virkelig, virkelig svært ved at ture og tale. Nu har jeg så lært at åbne op og prøve på at tale. Og jeg har også lært, at det er okay at lave fejl. Og det er virkelig, virkelig en vigtig ting, som vi skal lære herude i livet. Det er okay at lave fejl. Og det er også modigt at gå ind og prøve på at klare sig igennem noget, som man måske ikke var helt klar til. Og det var nok lidt det, jeg gjorde med min tyske årsprøve. Så til mit matematik. Jeg har været til mundtlig matematikeksamen. I kan lige se et klip, hvor jeg var lidt nervøs, inden jeg skulle op. Lige nu, der er jeg i gang med at forberede mig til mundtlig matematikeksamen. Og det er jeg lidt nervøs for. Og jeg vil bare lige fortælle lidt om, hvad det kræver af mod for at skulle gå ind til sådan en eksamen. Hvad end den er skriftlig eller den er mundtlig. Nu synes jeg, det er lidt sværere personligt at gå ind til en mundtlig eksamen. Der er også nogen, der sidder med eksamensangst. Når det er skriftlige eksamener, som slet ikke kan være i det rum, hvor der er helt stille. Og det er bare virkelig vigtigt, at man prøver på at ligesom overvinde sin frygt for de her eksamener, og få gået ind og være modig. Og det skal jeg, og det skal jeg lige om lidt, den 7. juni. Nu tænker jeg bare, at vi hopper over til den 7. juni. Så får jeg lige lavet de her noter færdige, så jeg rent faktisk er klar. Og så ses vi bare der. Godmorgen. Jeg er lige stået op her for et kvarter siden, tror jeg. Og nu skal jeg afsted til matematikeksamen om lidt. Og det bliver lidt spændende. Jeg er lidt nervøs. Men jeg håber, det går godt. Altså, jeg skal op i sådan 2 dele. Så først er der en gruppedelsprøve. Det håber jeg kommer til at gå rigtig godt, fordi det er jo så sammen med en anden. Og så bagefter så skal jeg ind og fremlægge. Og jeg skal altså sådan stå op foran tavlen helt alene og tegne, og de kan stille mig spørgsmål og sådan noget, så det, jeg skal virkelig tage mig sammen for det her. Vi ses bare efter eksamen, så. Så som I kan se på de her videoer, der var jeg lidt nervøs inden, og også lidt nervøs om morgenen på dagen. Men det gik mega godt, og jeg fik 12. Jeg havde øvet mig rigtig, rigtig meget, og jeg var virkelig, virkelig nervøs inden, men inden til vores gruppedelsprøve, som jeg fortalte om i videoen før. Der fik jeg ro på mine naver. Jeg fik ligesom kontrol over det hele. Jeg fik mødt sensor. Det har jeg også været rigtig, rigtig nervøs for. For der kommer jo en sensor udefra, en man overhovedet ikke kender, som man aldrig har mødt. Det var jeg rigtig, rigtig nervøs for. Men det gik mega godt. Og da jeg kom ud derfra, der var det med kæmpe lettelse. Jeg synes selv, det var gået godt. Og det var det jo så også, når jeg fik 12. Hele den oplevelse med at kunne mærke, hvor modig jeg har været. Det var så fedt. Og det er også derfor, man skal gå ud og så udfordre sig selv. Og gøre nogle ting, man måske ikke helt tør.
Man behøver ikke overskride sine grænser, men bare man lige går helt til grænsen, så lærer man altså noget om sig selv, og man kommer måske ud med samme følelse som mig, hvor man er mega stolt af sig selv. Og det er også det, mod kan gøre. Mod kan virkelig gøre folk til helte. Jeg tænker, hvis det bliver for seriøst, så sætter du bare mig ind og gør sådan her, så bliver det rigtig godt. Men mange tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber, I synes, det var fedt. Det er lidt noget andet, end hvad vi ellers normalt filmer på Røgvenderrapporten. Det er lige så meget, fordi vi jo på landslejren har temaet mod. Og derfor så vil jeg gerne opfordre jer alle sammen til at være rigtig modige i den her tid, inden vi skal på landslejr. Og selvfølgelig også være mega modige på landslejren. Det bliver mega fedt. Jeg glæder mig helt vildt. Røgvenderrapporten kommer til at lave nogle fede ting, som I derude kan se fra landslejren. Så hvis I synes, det er en god idé, at vi laver noget, hvor I derude I kan komme med, så kan I lige smide en kommentar hernede. Og I kan måske også lige skrive, hvad det modigste, I nogensinde har gjort, er. Og hvis så vi synes, det er fedt, så kan det være, at vi finder dig på landslejren. Men ellers må I bare have det mega godt. Husk lige at like videoen og subscribe. Tryk på klokken, så får I notifikationer, hver gang vi poster en ny video. Og ellers så ses vi bare i vores næste video. Hej!